Her ser du den alsidige akku-vinkelbruger skruemaskine GWB 10,8 LI Professional. Den er den kompakte løsning til vanskeligt tilgængelige steder. Den har tilstrækkelig kraft til ubesværede skrueopgaver med skruer op til 6 mm i diameter. Takket være hovedets 5 indstillingspositioner har borer- og skruemaskinen utrolig mange anvendelsesformål. Med den robuste 10 mm autolock borepatron omdannes den på et øjeblik til en akkuboremaskine og klarer borediametre på op til 10 mm i træ. Og takket være den ekstremt korte hovedlængde på blot 11 cm er den perfekt til opgaver på steder, hvor pladsen er særlig trang. Den praktiske ladetilstandsindikator gør det muligt til enhver tid at se akkuens ladetilstand. Og den integrerede LED-belysning lyser mørke arbejdsområder optimalt op. Det høje omdrejningstal på op til 1300 omdrejninger i minuttet giver en hurtig fremdrift i arbejdet netop ved boring i metal. Lad dig begejstre af GWB 10,8 LI Professional, den kompakte løsning til svært tilgængelige steder. Som noget nyt nu i den praktiske og enestående elboks.